Jeg vil så bevise produktregnereglen. Det vi gerne vil ende ud med, det er altså to funktioner multipliceret med hinandens differentierede produkt, og to funktioner kunne være f og g. De to gange med hinanden, det skal så være f af x0 differentieret gange med gx0 udifferentieret plus f af x0 udifferentieret gange med gx0 differentieret. Det er også her, at vi får du ud udtrykket, som nogen benytter i sammenhæng med multiplicerede funktioner. Jeg vil starte beviset med at tage udgangspunkt i sekantbrøken, som altså er f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Men det er jo gældende for en funktion, så hvis vi skal have det med to multiplicerede funktioner, så må vi jo udlede følgende. Så f af x0 plus h gange med g af x0 plus h minus f af x0 gange med g af x0. Og hele multiplicationen dividerer vi med h. Det vil vi gerne have omskrevet, fordi vi har egentlig ikke så meget at arbejde med her. Og det skal vi have omskrevet ved at først at indsætte et ekstra led. Det ekstra led i det her tilfælde, det er altså f af x0 gange g af x0 plus h. Fordi ved at indsætte det her, så kan vi se ved at fokusere på det her, at vi får noget, som minder om sekantbrøkens tæller. Så hvis vi indsætter det her, og jeg vil starte med først at trække det fra, så skal jeg huske at lægge til igen, fordi jeg må ikke ændre på brøken. Så det vil altså sige, at vi får f f af x0 plus h gange med g af x0 plus h, og så minuser vi det her led først, f af x0 gange g af x0 plus h, så skal vi have lagt det til igen, f af x0 gange g af x0 plus h, og så skal vi lige huske den sidste bid her, altså minus f af x0 gange g af x0. Og hele det her udtryk dividerer vi igen med h. Så nu kan vi omskrive i det vi kan. Her kan vi sætte g af x0 plus h uden for en parentes, og herover kan vi sætte f af x0 uden for en parentes. Det vil altså sige, at vi får det her. Altså parentes, og så f af x0 plus h minus f af x0, parentes slut, og så gange med g af x0 plus h. Og så fokuserer vi på ledet herover, hvor vi satte f af x0 uden for en parentes gange g af x0 plus h og minus g af x0. Og hele det her dividerer vi med h. Så nu er de svære regnerier egentlig overstået. Nu handler det egentlig om, at man kan omrokere sine led. Så hvis jeg vil omrokere lidt her, så vil jeg starte med at dele brøken op i to, og så vil jeg flytte henholdsvis g af x0 plus h ned, så det står i midten og ikke for oven, og f af x0 bliver opflyttet ned, så det står i midten og ikke for oven. Og det er simpelthen af overskuelige og forståelsesmæssige årsager, man gør det. Så hvis jeg siger g af x0 hernede, plus h, plus f af x0 plus h her, gange, og jeg sætter lige h her, så begynder det at gå op for en, hvad vi har med at gøre. For hvis vi siger, at h, den er gående mod 0, så har vi altså påvist, at vi har det ud fra sekantbrøken, at vi har f af x0 differentieret. Så har vi g af x0, altså udifferentieret.
så plusser vi med f(x0) udifferentieret. Og her har vi så gx0 differentieret. Så vi ganger lige med gx0 differentieret. Og hermed har jeg påvist det, jeg egentlig gerne vil komme frem til. Og hermed er produktregnereglen bevist.